Hvad med titler og ordner og sådan noget? 2004, kommandør af Dannebrog. Ja, ja. Har du set den? Den er virkelig stor og flot. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Er det, ligesom ridder af Dannebrog? Ja, fjerde, nummer 4, tror jeg, fra toppen, fra bunden, op efter. Hvordan var det? Og den ser flot ud. Den er langt flottere end slips. Altså, hvis jeg havde haft mod, så havde jeg taget den på nu her, men, det synes jeg ikke, jeg kunne. Hvordan er det at få sådan en orden? Ja, det er jo en blanding. Det er på den ene side, viser den tilværelsens storslåethed, men der er sådan nogle ordner, som man bliver så pæn af at se på. Og på den anden side er det jo det rene pjat. Det er noget, som enevældende har opfundet, og det er et rene fis. Der er ikke, og du kommer ind og taler med dronningen, og hun tager venlig imod dig, og vi har det hyggeligt sammen. Og det er igen det rene fis. Det er det betryggende, at en stor del af tilværelsen ikke skal tages alvorligt. Men pjat og fornøjelse. Så hvad har betydet mest for dig? Er det sådan anerkendelsen udmærket i ordner eller gode håndtryk, eller er det og se, hvordan håndværkerne siger, at de ikke kan undvære dig. Ja, det er et der er en parallel replik fra Margrethe til håndværkerreplikken. Hun sagde, efter jeg holdt min prædiken, hvor der til indsættelsen der skulle indsættes, og blandt andet roste HK, fordi de havde fundet ud af, at du behøver ikke at gavne alle, du kan gavne dig, hvis du kan gavne dig selv. Det går så grin af, at det var HK's bidrag til fagforeningsproblematikken. Og de havde nok set guldæbe her. I hvert fald blev opgaven lidt nemmere, når man kunne nøjes med sig selv. Så behagede det hendes majestæt efter, da jeg fulgte hende ud og siger, så sagde hun, det var nogle morsomme vittigheder, de fortalte herr Lindhardt. Det var stolt. Ja, ja. Var det succes? Det kan da ikke være andet end kæmpe succes. Tænk, at dronningen siger sådan noget. Jo, man må kende sin besøgelsestid. Og hvad med nu her, hvor du er i dit liv og kigger tilbage? Hmm. Hvad er det, du glædes over? Hvad er det, du tænker, det har været godt, det her? Ja. Eller kigger du tilbage? Ja. Det kan jo godt være, at du kigger frem og siger, nå, hvad skal jeg nu? Nu skal jeg dit, og nu skal jeg dat. Jamen, jeg genoplever mit liv i erindringen og laver et arkiv, der fylder et helt værelse for sig selv. Overalt, hvor man kan se alle de berøringsflader, der har været gennem tiden. Men det er så småt begyndt at kede mig. Altså, jeg er jo ikke der mere. Det var dengang. Altså, jeg ved, om du forstår, hvad jeg mener. Det er ikke det samme. Men det er jo en hver pensionistproblem. Glæder dig. Men er der så noget, du tænker fremad, hvor du tænker, er der så noget andet, jeg kan tage fat i eller gøre? Ja, det er der. Besøg mine børn noget mere. Er det vigtigt? Ja, det er det. Og børnebørn. Jeg har 15 børnebørn. Da jeg var biskop, jeg anede ikke navnene på dem. Det har jeg indhentet en del af nu. Ja. Så det er også et mål? Ja, det er det da. Det er også et vigtigt mål.